Og den dag i dag, så er min bror så gift med min ekskone. Det er ikke rigtigt, det her. Ja. En person, der er blevet gift 2 gange inden for et år, er det, som vi efterlyste lige før. Og vi har fået fat i en lytter, der hedder Brian. Jamen, der er sket det, at min ekskone, hun var egentlig rigtig sød og rigtig dejlig, men hun havde så en søster, som det var heller vel er færdig, og det fik jeg så. Wow. Det gik jo så meget godt, så vi er gift den dag i dag, og har 2 dejlige børn og hus. Første gang, da jeg møder søsteren, det er til brylluppet, ja. Hun har været faktisk til udlandet for at studere i Australien. Og så et par måneder efter vores bryllup der, så kom jeg sgu til at tage over til hende, og det kostede så mit første ægteskab. Ja, hvordan reagerer din første kone, når hun finder ud af, at du har været sammen med søsteren? Jamen egentlig, så er det meget stille og roligt. Selvfølgelig så bliver hun lettere irriteret, men det er sgu ikke så meget for mig, det er med på hun bliver lettere irriteret? Ja. Ej, for helvede. Ja, altså, jeg vil så sige, den dag i dag, der gør det ikke så meget. Okay. Prøv at høre. Det skyldte så lidt af tværs over for, der bor min bror. Og da var vi så holdt housewarming, da det var, vi flyttede ind i vores nye hus. Nej. Så lige pludselig der, så kunne vi hverken finde min bror eller min ekskone. Hvad i verden foregår? Der lå min bror og så min ekskone der, de lå så og hyggede sig ude i vores garageanlæg. Og den dag i dag, så er min bror så gift med min ekskone. Det er ikke rigtigt, det her. Ja. Det er jo perfekt. Så passer alle brækkerne jo. Men... P3.